2495. Eller tre pakker rød mærkekaffe for kun 90 kroner. Eller 45% mellemlæret Danboost for kun 14,95 per halv kilo. Ops, hvor i alverden finder du det billigere? FC Barcelona. IFK Göteborg. I sidste runde af gruppespillet i Champions League. Se kampen direkte her på TV3. Champions League, onsdag 19.55, kun på TV3. Nu er det tid til fugtig julestemning sammen med blandt andre Jørgen Ry, Preben Kaas og Judy Gringer i den muntre danske folkekomedie Julefrokosten.